Jeg er bilforhandler. Ja, og jeg hader med Fiat og Skoda. Ja. Så den anden dag, så kommer der en mand ind i min butik, og så siger han til mig, Herman, jeg skal have en Skoda. Og så sagde jeg til ham, Gud vil jeg ikke levere en Skoda til dig. Jeg hader Skodaer, og jeg vil ikke se på dem. Og så sagde han til mig, jamen Herman, hvorfor har du en Skoda stående i dit butiksvindue? Eller, du ved, en udstillingsmodel? Og så sagde jeg til ham, det er fordi jeg hader dem. Eller, det er ikke mig, der bestemmer, hvorfor de skal stå der. Jeg kan bare ikke tage Fiat og Skoda. Og det samme med Fiatter. Fiatter, det er lort. Min allerførste bil, det var en Fiat 127. En lort af Fiat 127, den gik i stykker hele tiden. Men ved du hvad? Det er der ikke nogen, der siger til mig. De tvinger mig kraftedeme til at sælge lortet alligevel. Det er sgu irriterende. Ja, så sagde jeg også en mand for noget tid siden. Goddag, Herman, sagde han til mig. Så sagde jeg til ham, goddag. Så siger han så, Herman, jeg skal sgu have en Fiat. Så siger jeg til ham, næh, hvad med at få dig en rigtig bil, sagde jeg så til ham. Så grinede han bare og gik. Ja, det er med fandme for dårligt, at man skal handle de to bilmærker, Fiat og Skoda. Det er to lortebiler. Henholdsvis en italiensk og en tysk bil. Kan jeg med mig godt love dig, det er to lortemærker. Og hvis jeg kunne komme til at stoppe med at sælge dem, så har jeg fandme gjort det. Jeg har gjort alt for at få de to mærker sendt ud af landet. Men så skal jeg jo så til statsministeren. Statsministeren lærer. Så sagde jeg til ham, Anders Fogh, eller hvad er han nu her? Jeg vil gerne have at Skoda og Fiat. De skal ud af landet. De skal overhovedet ikke være inde i landet. Så fik jeg sådan et svarbrev. Så skrev han, det er Herman. De er gode biler. Jeg har blandt andet selv en Fiat. Statsminister har en Fiat. Det vil jeg ikke finde mig i de to lortemærker. Ved du hvad, nu har jeg været bilforhandler i 35 år. Og jeg har dog aldrig solgt en Skoda eller en Fiat. Men ved du hvad? Det er de to biler, der er mest eftertragtet på markedet lige for tiden. Jeg hader lortet. Jeg hader simpelthen de to pisbande. Er det snart forstået? Og derfor vil jeg også gerne se mit budskab ud til alle jer radiolyttere. Lad være med at købe en Skoda eller en Fiat. Det er lortebiler. Fattet.